Lasse, prøv lige at køre så hurtigt du kan. Synes da godt nok, du er noget af en idiot. Mango! Og hvad mener de så med det? Ja, hvad mener du med det? Han har glemt Lasses fødselsdag. Nå, jeg har. Jeg tror, hvis jeg skal skyde. Sauerkraut. Færdig! Hvad fanden har du så givet sin Lasse på hans fødselsdag, hvis ikke du har glemt den? En video. Siger du blot til mig, at du ikke har lavet mere end en skide fucking video til Lasse? Og hvad har du så måske givet til Lasse, var din dumme idiot? Jeg har givet min kærlighed til Lasse. Tror du lidt anal bare kan gøre Lasse glad? Jeg tror det gør ham gladere end en skide lortevideo. Det minder mig om de unge dage i stripklubben. Ja, Lasse. Brun sauce.